Muskellære. Der findes tre typer muskelfiber. Skeletmuskelfiber, hjertemuskelfiber, glatmuskelfiber. Det er skeletmuskulaturen, som er interessant i vores sammenhæng som massører. Med det blotte øje er muskler grundlæggende bygget op med en sene i hver ende og en muskelbu i midten. Muskelbuen består af muskelfibrene, som er lagt ind mellem bindevævstrådene. Bindevævstrådene starter således inde i knoglen, går ud af knoglen, samler sig med bidrag fra bindevævstrådene i benhinden i en sene, spreder sig i muskelbuen, så muskelfibrene kan ligge mellem fibrene, samles igen i en sene og slutter på samme måde, som den startede, ved at bindevævstrådene dels går ind i knoglen og dels spreder trådet ud i benhinden. De områder, hvor senen går ud og ind af en knogle, kaldes udspring og tilhæftning, alt efter hvilken ende af den pågældende muskel, der er tale om. Musklerne består af muskelfibre, der indeholder muskelfibriller. Fibrillerne er en karakteristisk opbygning med tværstribning. Fra hver sætskive afgår tynde tråde, som de tykkere og mellemliggende tråde trækker i. Herved forkortes musklen. Den retning, som muskelfibrene ligger i, kaldes fiberretningen. Dette har praktisk betydning for massagen. Du bør derfor altid orientere dig om den pågældende muskel eller muskelgruppes fiberretning, før du går i gang med at massere. Muskelceller. En muskelcelle er en meget lang og speciel form for celle, som alle muskler er opbygget af. Den er opbygget af adskillige såkaldte myofibriller. Hver myofibril består af flere sarkomerer, som hovedsageligt indeholder proteinerne myosin og aktin, det vil sige de mindste enheder i en muskel. Der sidder i en fleksibel gitterkonstruktion, så de kan strække og trække sig sammen, når musklen gør det. Musklernes stofskifte. Musklens arbejde med at forkorte sig koster energi. Energien kommer fra vores energilager i form af fedt eller sukker. Den mest effektive udnyttelse af disse energikilder sker ved tilstedeværelse af ilt, det vil sige aerobt stofskifte. Kredsløbet sørger for tilførsel af ilt, men ved hårdt arbejde overstiger energiforbruget nogle gange iltforsyningen, således at noget af forbrændingen sker uden ilt. Det kalder man anaerobt stofskifte. Denne del af forbrændingen medfører dannelse af mælkesyre. Vi har hovedsageligt to typer muskelfiber, de røde og de hvide. De røde er langsomme, men udholdende og har overvejende aerobt stofskifte. De hvide er hurtige og kraftfulde og har helt overvejende anaerobt stofskifte. Den mælkesyre, der dannes i musklen, fjernes hovedsageligt af de røde muskelfiber, som kan omsætte mælkesyren. En lille del af mælkesyren transporteres væk og omsættes i leveren. Muskelfibertyper. Skeletmuskulaturen er opdelt i flere undertyper. Der er tale om type 1, type 2A og type 2B. Type 1-fiberne er det, man kalder røde. Det er, fordi de indeholder ilt. De er langsomme. De er udholdende. Der er rigtig mange kapillærer og mange mitokondrier, så de kan klare meget aerobt arbejde, hedder det. Det vil sige, det er de fiber, der er gode til at løbe eller cykle langt. Så er der så type 2B, som er det modsatte. De er hvide, de er meget hurtige. Der er ikke nogen høj udholdenhed. Der er ikke særlig mange kapillærer, og der er heller ikke særlig mange mitokondrier. Til gengæld så har vi også en type 2A, som er den påvirkelige fibertype, siger man. Den, man kalder den farven af hvid eller rosa. Den er stadigvæk hurtig, og så har den middeludholdenhed, middelkapillærer og middel med mitokondrier. Men er altså den påvirkelige del af fibertyperne. Så hvis man træner mod at blive maratonløber, jamen så træner man fiberne type 2A over hænder imod type 1. Træner man sprint og hurtighed, så træner man den hænder og bliver mere ala type 2B.